Samsung har med Galaxy S skabt et års helt store mobilbrag, der i den grad må være med helt fremme, når der senere på året skal uddeles priser for årets bedste mobiltelefoner. Velkommen til MobilTV. Og hvad er det så, der gør Galaxy S så fremragende? Jo, for det første så har vi den 4 tommer store skærm af typen Super AMOLED. Størrelsen er selvfølgelig imponerende i sig selv, men vigtigere endnu, så står tingene rigtig skarpt, når man for eksempel surfer. Og responsen, den er hurtig og præcis. Lad os lige sammenligne størrelse og design med HTC Desire. Ikke en verden til forskel måske, kan man mene. Personligt synes jeg dog, at Galaxy S er en tand flottere. Og for det andet, så sidder der også en kraftig processor i mobilen. 1 GHz er den på, og det mærker man tydeligt. Systemet er rigtig hurtigt, og når man surfer, går det lynhurtigt at bevæge sig rundt og zoome ind og ud. Det er ganske enkelt en fornøjelse at surfe med telefonen på rigtige 3xW-sider. Men pas på mobilregningen, man kan hurtigt få suget noget data, medmindre man bruger Wi-Fi. Og for lige at vende tilbage til skærmen og processor, så er den altså forrygende til spil. Der findes efterhånden flere gode og gratis spil til Android, og jeg har slået en del tid ihjel med blandt andet det flotte bilspil Asphalt 5, boksespillet Super Knockout, samt det lidt mere stille og rolige Invadroid. Også når man GPS'er med Google Maps, som jo er med rigtig navigation nu, går det flot og hurtigt på den store skærm. Det er Android 2.1, der sidder i Galaxy, så den er forrygende godt koblet op til Googles tjenester og sociale medier, men Samsung har dog ændret en del steder ved at lægge sin egen TouchWiz 3.0 brugerflade indover. Det er de sluppet ret godt fra, og man tænker egentlig over, om det er en Android eller TouchWiz-mobil, når man bruger den i det daglige. Nederst på skærmen finder vi 4 genveje, der forbliver i bunden af skærmen, lige meget hvor man så er på de mange startskærme. I stedet for at trække menuen op, som man kender fra mange Android-mobiler, så bringer den yderste højre genvej ind i menuen med programmer, hvor man stadig har de 4 faste genveje i bunden af skærmen. Øverst på skærmen kan man trække topbaren ned med genveje til Wi-Fi, Bluetooth, lyd og vibrator. Ganske handy og smart. Og det må man også sige, at tykkelsen er på den her mobil. Kun 9,9 mm måler den. Den store skærm gør også, at der er plads til et godt stort tastatur, der får hjælp af en rigtig god ordbog, der automatisk retter til, hvis man klikker forkert. Vi finder 2 svagheder i mobilen. Den ene er kameraet. Det har 5 megapixel med autofokus, fint nok, men hverken blitz eller kameratast her på siden. Billederne de bliver altså gennemsnitlige. Derimod klarer den faktisk videooptagelse helt godt. Den anden svaghed gælder batteriet, men det afhænger lidt af, hvordan man bruger sin mobil. Installerer man mange apps, så vil en del af dem gerne have wifi kørende i baggrunden. Det skal du ikke gøre, medmindre du synes, det bare er rigtig sjovt at oplade mobilen i hvert fald 2 gange om dagen. Indtil videre er det her års bedste og mest gennemførte smartphone. Det bliver spændende at se, hvordan den kommer til at klare sig mod iPhone 4. Galaxy S kommer i 2 versioner, en med 8 GB hukommelse indbygget og en med 16 GB. Og man kan selvfølgelig udbygge hukommelsen med kort. De findes snart op til 32 GB. Den med 8 GB har vi set til lige godt 4.000 kroner, og derfor så ender vi på et klokkeklart 10-tal ud af 10 mulige. Det er ordene for nu. Vi ses. Hej hej. Thank you.